Ja, goddag. Mit navn er Mads Pæsberg. Jeg er studielektor i musik på Institut for Kunst og Kultur, Københavns Universitet. Og øh, laver hermed video nummer to i en række på tre, der handler om Adobe Connect, altså et e-learnings som vi kan bruge til at lave øh, undervisning via nettet. For eksempel her i forbindelse med coronakrisen, hvor universitetet er lukket ned. Den første video er en vejledning i, hvordan de underviserne kan få oprettet de her Adobe Connect e-learning rum via Absalon. Og denne her video er en gennemgang af, hvordan de studerende kommer ind og finder rummet. Jeg har været så heldig at få en af mine studerende, Christine, til at vise, hvordan det ser ud på hendes computer. Og øh, det går lidt hurtigt, øh, men jeg skal prøve at se, om jeg kan vejlede jer så godt, jeg kan øh, hen ad vejen, så I kan øh, følge med i, hvad det er, man skal gøre. Så jeg kommenterer lige, hvad det er, hun øh, gør på sin computer. Her der har vi hendes øh, computerskærm. Vi skal lige starte helt forfra. Og øh, man kan se, at... Hun starter med at gå ind på Apsalon Og så finder hun det fag Og det er så et musikledelsesfag øhm, Som hun skal finde det her e rum på Og jeg har så oprettet det her musikledelse Det e-learning rum Og hun kommer så ind til, øhm, til Adobe Connect øhm, Og der klikker hun så på musikledelse Som jeg så har kaldt det der og øh, hun har så ikke installeret Adobe Connect på sin computer endnu, så det øh, gør hun lige. Hun kan se, man kan se, at den øh, downloader det. Og øh, den bliver så installeret på hendes computer. Og øh, hun åbner så Adobe Connect, eller får det lige installeret på computeren. Og når den så er installeret, når programmet er installeret, så går hun tilbage til Adobe Connect, launcher siden og klikker på kurset og så åbner Adobe Connect for hende. Når man så kommer herind, så viser hun rigtig fint, at øh, der er en vejledning til, hvordan man skal sætte et headset til med mikrofon gerne og øh, hvordan man kan aktivere de forskellige Muligheder inden i Adobe Connect som studerende. Og som I kan se, så viser hun heroppe i den her ende, hvordan man slår hø højtaler til mikrofon og webcam, hvis man gerne øh, vil vise sit eget skærmbillede. Og I kan også se her, når hun slår webcamet til, at så kan man se hende derinde. Der kommer hun. Tusind tak skal du have. Det var pænt af dig. Og øh, som sagt, så kan man så se mig. Jeg er host, og øh, Christine er så valgt ind som det, der hedder en presenter, så hun kan deltage i undervisningen. Man kan også flytte folk ned i det, der hedder participants, så kan de kun øh, øh, deltage sådan uden at gøre så, så meget. Men øh, ved det, at jeg underviser i musikledelse, så er jeg interesseret i, at... Øh, at kunne se de studerende, kunne høre, hvad de siger, og at vi kan interagere. Efter denne her øh, video, der kommer der en video 3, som viser nogle af de muligheder, der er øh, inde i Adobe Connect. Jeg er helt sikker på, at der er mange, mange flere muligheder, end det, jeg får vist her, men det er i hvert fald en god start til at komme i gang. Øhm, hvordan man kan få kommunikeret med de studerende, og, øhm, og, og, og i det hele taget lige få startet det her op, som kan være nyt for rigtig mange af os. Tusind tak fordi du kiggede med.